Men der er sådan fluer her, skal jeg hilse at sige. Ja. Det er sjovt at gå her. Den vej? Ja. Er der til de helt små memory card i en iPad? Nej, det kan man ikke. Hvad? Man kan ikke få ekstern memory til. Nå. Så skal det være... Så skal du... Nej, det kan du ikke. Det er jo det, der er idiotien. Altså, de koster jo 2.000 kroner mere at få mere RAM. Altså, og RAM koster jo ingenting. RAM memory, eller... Jeg synes, det kan være et problem at få RAM i sådan en der, men memory, eller hvad hedder det? Nå ja, lager. Ja. Nå, men det er jo det samme. Ja, RAM. Ja, i en processoren iPad. jo. Ja, men det er jo, de æder vel bare en del af den stat. Det er jo ikke en separat. Memory, du kan jo ikke... Om du har en... Altså arbejdsformen, tager den vel bare ned fra flash, fra den interne memory, tror du ikke? Eller tror du det? Du har jo... Jeg kan jo give min ud af. Stop den her.